Hvad du kan. Hvad kalder du mig? Mila Camilla. Ja. Det er der ikke nogen, der har kaldt mig i mange år. Vel, Agnes? Du skal lige se noget. Jeg synes bare, du skal følge din plan. Så vil alle komme til at elske dig som skoleleder. Det er godt. Det er godt, Agnes. Ja, men tak. Tak, fordi du fandt mine papirer. Det må jeg nemlig lede efter. Så. Var der andet? Nej. Det er godt. Så. Kan du bare smutte? Ja. Åh, og Agnes. Ja? Fremover, vil du så ikke bare kalde mig MK? Jo. Du tænker måske, det her, det er bare en flaske. Det går nok, hvis jeg smider den ud. Det overraskede mig, at det skulle blive jeres ud. Og så alligevel ikke. Nå. Når I har mødt hinanden før? Nej, men derfor kan man godt hilse rigtig pænt på folk, når de kommer ind ad døren. Til at spille fodbold med dine små latterlige ben? Hvad? Nej, er du et barn? Er du et barn, der står og spiller fodbold med dine små, fede ben? Hvad? Har I så gjort det her med alle spørgsmålene, eller hvad? Så er det sgu da... Så skulle du hvor kan for det usportsligt, altså? Jeg sagde jo, de heller ikke vidste svaret. Nej, men vi havde det da lidt sjovt, engang I troede, vi gjorde, ikke? Tak, Viola. Fordi du var ærlig. Lortespil, altså.